meget, meget begejstret, det må jeg sige. Jeg synes, det er hyggeligt, og så dejligt, vi sidder og hygger os. Det er en stor oplevelse, det er fedt. Så du skal have en krammer. Nej! Det er jo et eller andet, der er så crazy, så man kan bare blive ved med at grine. Den der måde, Flemming, han kun kan være Flemming på, det elsker han. Og så Max med nytårshat, det kan jeg ikke stå for. Hun plejer at kalde jer soveværelse for hobbyrummet. Nu kalder hun det for mindelunden. Det er sandt. Mondrup, du har allerede bevist, hun hører hjemme på revyen. Susanne Brøgninger, hun er fantastisk.